familie. Der er mange ting, der kommer i, man tænker på. Man kan jo bare kigge sig omkring her, hvor meget vi har opnået ved fællesskab i hele verden. Så tænker jeg på der, hvor vi bor. Vi bor i et kollektiv sammen med 2 af vores bedste venner. People coming together, opportunities to come together, and for work and leisure activities. Så det er jo vel bare en hel masse mennesker. Har det godt i hvert fald. Jeg tror, det er følelsen af at være et brik i et puslespil. Ja. Et fællesskab er, hvor alle byder ind og giver lige meget. Et fællesskab for mig er nok et sted, hvor man føler sig tryg. Et sted, hvor man er sammen med folk, man ved, man kan dele sine tanker med, også selvom de måske ikke er sådan helt vildt sympatiske lige på det tidspunkt, eller selvom man er skidesur eller et eller andet, at man kan sige, hvad man føler. Well, I'm a new Danish resident, so I'm just getting to know the community and trying to be involved in community. So for me, that's what I'm looking for, activities that I can be a part of, places to go, and other people that enjoy the similar things that I do. Det er med mine boys i hvert fald, vil jeg sige. Det som jeg hele tiden hænger ud med. Og vi har sådan noget til fælles også. At vi gør de samme ting også. Altså sådan en lille squad, hvis man kan sige sådan noget. Er det ikke det unge siger nu eller hvad? Altså man har et lille familiefællesskab, tænker jeg i hvert fald. Det er min faste, jeg besøger for eksempel. Og ja, ellers sådan omkring, jeg arbejder noget frivilligt arbejde og sådan noget, hvor jeg også føler, at jeg udfylder en plads i et fællesskab. Jeg er jo en del af det her fællesskab, kan man også sige, herude på markedet, hvor at vi er en masse stedholdere, der snakker sammen. Det er jo også et fællesskab. Del af det danske fællesskab, kan man jo sige. Jeg betaler skat og arbejder. Vi to er et fællesskab. Det er min forlovede. Vi er sammen på 12 år snart. Så jeg er også en del af hans familie nu. Så er vi er rollespillere. Og der er også en rigtig stor fællesskabsfølelse i det samfund. We're part of the university community and our neighborhood community as well. Vi har en lille familie her, som vi kalder det. Jeg føler mig ikke ensom særlig ofte. Men jeg tænker, når jeg føler mig ensom, så handler det om at måske at være et nyt sted, hvor man ikke kender nogen. Og, ja. Jeg tror, alle mennesker føler sig ensomme. Et par gange om måneden, sikkert. Indimellem, ja. Det er ikke så længe siden, vi flyttede herover. Så når man er flyttet væk fra alle dem, vi plejede at være sammen med, og alle dem, vi plejede at kende, så kan man godt føle sig lidt ensom. Nej, det gør jeg ikke. Jeg føler mig ikke ensom.